Ja. Digital videoredigering, AOF 2010. Så er vi i gang. Det er også videoredigering 2010. Videoredigering 2010. Ja, Ja, videoredigering 2010. videoredigering 2010. Jeg har lært en masse i hvert fald. Håber jeg. Tror jeg. Sådan, videoredigering 2010. Og jeg har 18 bånd, jeg skal i gang med. Videoredigering! Ja. Hele holdet! Ja. Så skal vi lige igennem. Kom. Så prøv at lave det sjovt. Og Sten, jeg har også kamera. Lange, jeg har også kamera. Nu er jeg kigget. Mogens, jeg har også kamera. Ja, Ole, det har jeg sørget også. Hans, det har jeg også. Ja, jeg har også det her kurt.